Vi skal spille tovtrækning. Der er to hold mod hinanden. Det ene hold er herover, det andet hold er herover. Jeg fodrer til forhånd, så man må kun slå forhånd. Man er en person ad gangen, der kommer ind, slår en forhånd, og så kommer den næste. Hvis forhånden er længere end servelinjen, altså den her linje nede på den anden ende, så må man rykke keglen en gang. Det ene hold rykker den frem, det andet hold rykker den tilbage. Og så hiver man tøjet frem og tilbage. Når man er helt nede for enden, så har man vundet. Okay? Så hvis jeg er sammen med Lærke, så kan det være, at jeg starter, får en forhånd, kommer den ind, rykker jeg keglen. Kommer den ikke ind, så går jeg bare om bag køen. Så er det Lærkes tur. Forhånd og det samme igen. Vi bliver ved og ved og ved, indtil der er et hold, der har vundet.